Det, der skal ske nu, det er, at vi styrer om fjerdepladsen. Ja. Jeg vil bare lige fortælle, at det var den, jeg havde med i 2012, og det er Peter og Mike, der skal styre om den. Så nu ser vi, hvordan det går. Peter, nu er jeg klar, han gaver det lidt. Det er sådan en gammel menneskegave. Det er det, kan. Det er en gammel mand i forhold til mig, ikke? Han er grå skæg. Ja. Erik. Peter Hertz vandt fjerdepladsen. Det er den forkerte. Det er godt, Peter. Tillykke med det. Ja, det var mit arvegods. Nu kan du ikke finde mere, vel? Nej, nu kan vi ikke finde mere. Med mindre Holstebro har udsat et eller andet specielt. Du må godt lige være så venlig at gå ind og give ham hånden, dus. Så vil jeg gerne lige se, at du gør en gang mere. Det er godt. Det var godt, Peter. Det var flot. Så slap han sgu ikke for bussen. Ej, Gud gør han ej, dog.